Altså, og i dag skal vi starte på en ny Borderlands-serie, hvor jeg laver en ny karakter. Jeg er allerede startet på en, som er level 17, så jeg kan lave en ny en, før det så sådan lidt underligt. A new game. So, you want to hear another story? Skipper bare alt det her i starten. Jeg gider ikke. One where the very fate of Kan man ikke det? Pandora hangs in the balance. Kan man ikke skip? Jo, If not- escape. Sådan, gider ikke. Så, jeg tror jeg vælger Psycho, fordi ham har jeg aldrig prøvet før, og jeg har allerede ham der, han er den bedste, synes jeg. Så jeg tager ham altså. Fuck. Nå, ja. Det er sådan en DLC umiddelbart, så det... Ja, det er lige meget. Så tager bare den anden efterfor. Så har vi... ham der assassin, han er sgu sej. Hans hoved skal være... det der... Sneaking suit. Fuck er det. Jeg finder lige en god en. Indtil videre er det den der. Den er bare rimelig sej. Prøv lige. Øj, den er også. Ej, jeg tager den her, den er sgu sej. Fuck det. Hvad hedder skal den hedde? Bare hedde Naruto. Nej. Hvad skal han hedde? Han skal hedde bare for snave. Sådan. Så kommer der lige en eller simpelthen ikke det. Nå. Men selvom var det ikke det der, man er på toget og crasher til starten. Another deadbolt hunter. Handsome Jack's been busy. Ja. Fuck, man ikke skip eller fandme kedeligt. Wait a minute. You're not dead. 2 sekunder. Yes. Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in. Allow me to introduce myself. I am a CL4 by the way, PTP Claptrap, han er stupid bot, fucking irriterende but my op friends call me. skru ned for lyden en gang, det er fandme irriterende op på det. Og den er på... Nå, det er fordi det er musik, ja, okay. Så. What the? What the fuck? Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place. Oh, I've got something for you. Yeah. Hvad har han? Take this echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses. It comes with a Class 12 heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, friend. Let's get you inside. Yeah. Man, this is Gå og sådan der. now that I've met a mighty vault hunter, I can Jeg har godt nok aldrig prøvet at klare sig før, så jeg ved ikke hvad hans special er det til. Men jeg finder vel snart ud af. Gider jeg. I'll explain everything soon, but know this. You're alive for a reason, and I am here to help you. Så... Aha. Kom her, klasse af min store frækker. Ja, tak. Øj, nu er samme højde som ham. sådan der gør jeg resten af tiden, så han ikke skal føle sig socialt krænket af mig. Sådan der. And open. Ja, det skal jeg med. Added security. Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out. Ej, jeg er bange godt nok der. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad for en bog han har. Ham klatrer ind i hans dejlige hytte herinde. Ja, det finder jeg ud af. Samuland. Men jeg vil huske, at de der store bullymog, der de kommer og tager hans øje og... Der var sådan kommet derovre. It's only because my programmers made this my default tone of voice. I'm actually quite depressed. The creatures around here are dangerous. None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe.
Ja, totalt sikker. Ej, jeg scroller ned for lyden også. Det er, ja, endnu mere. 5 meter. Så. Open cabinet. Det herovre. Øj, der var noget guns der. Og det var en mission med en gun, okay. Øj, det var sådan en gun. Det er en god idé at rende rundt og loot til tiden, fordi så skal bare tilbage og hente alt muligt, og med armor og sådan noget. Øj, der var meget herinde. Sgu da dejligt nok. Ja, jeg tænkte mig at lave sådan en serie med flere episoder og sådan noget, så det ikke bare er 3 gange, og så gider jeg ikke rigtig mere. Ja, jeg tænkte mig at spille sådan jævnligt på det her. Jeg bare fordi Borderlands, det er et pisse sjovt spil, synes jeg. Så håber det er et godt klasse, jeg har valgt mig, fordi jeg kender ikke så meget til andre klasse end Commander, som jeg har med anden på jo. Så må vi se, om det er godt. Men altså, der er jo ikke så mange forskelle. Det er jo mest special tech, og så er også nogle få ændringer med, hvis man skal have nogle class, class modifications, eller jeg ved, class mods, ja okay, det er så det samme. Der er der også nogle forskelle. Og ham her, han har vist også et svær, ja, eller er det et svær? Jeg skulle vel ikke gå så hurtigt. Han siger i hvert fald, når han slår. Det er sgu da dejligt. Ja, den er gjort så der. Det er fair nok. Even though Knuckles blindsided me, I know my way around this glacier. I bet you will find my eye in Frostbite Crevasse. Men fuck, han er da dårlig til at køre ham der. Ej, glem det. Altså, det er ikke så lang tid siden jeg har spillet de missioner her, fordi jeg spillede sammen med en ven, der købte. Han refundede sig igen, men så spiller jeg lidt sammen med ham også lav level. Jeg behøver ikke, jeg ved godt hvordan man spiller, så jeg behøver ikke se alt det der med tutorials og sådan noget. Jeg er sådan okay, så god til det, ikke? Så det er jo ikke fordi det er svært spil, men bare høj level, så kan man nakke dem højt med våben og sådan noget. Så det er nemt nok. Oj. Åh, der, okay, ja. Hvad satan? Ja. Og ja, prøv at lade mig falde ned af alt du fucking ser. Bøse robot. Oh my god. Og fuck, han er bare rigtig savage, han er Clapswork. Han er bare your mama drugs. Get to sanctuary. I want to sanctuary. Men. Nå, det er vist heroppe, han kommer deroppe et sted. Kommer ham der Knuckle Durst, eller hvad fanden han hedder. Ham den der ser hans øje. Altså hvis man selv kunne vælge om at tage hans øje og altså lade være med at gøre det eller gøre det, så er jeg sgu lade være, fordi han er fandme så irriterende, han kunne lapshot. Han er fucking irriterende, synes jeg. Badass rank. Jeg kan aldrig finde en badass rank, om man faktisk får en token, jeg kan det gøre. Jeg skal så have gun damage del, så gør. Ja. Det er lidt dårligt ved det er, at heal potions, den kan man kun bruge, hvis man mangler liv jo. Altså, man kan ikke tage dem op og bruge dem senere. Det er lidt dårligt, men fuck, der er mange her jo. Hvad fuck sker der? Der er jo 5, men hvad sker der? Ja, okay, en mere, selvfølgelig. Jeg synes, det plejer at ligge en sniper her omkring. Jeg synes, da jeg lavede ham den der starter med en sniper, synes jeg kan huske. Men det kan godt være, at den ikke er der mere.
you're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great. Øj, han er bare... Thanks, Tom King. Han er simpelthen bare så irriterende, ham med sådan virker der. Oh, my eye just switched back on. I see a tough-looking minion. An incredibly handsome robot. Ja. Which means that whoever has my eye Er is langt, very close. langt væk. De er sådan flot robot, så det skulle gøre. Jeg ved ikke om lyden den er for høj til i forhold til hvad jeg snakker om, men det finder jeg vel ud af. Så kan jeg eventuelt lave det bedre i episode 2 jo. Øj, for sat. Okay, han er faktisk rimelig god, når man er lav level selvfølgelig. På min anden er jeg bare one-shotter med min dårligste sniper. Hvor sjovt nok. Au! Fuck, jeg kaster med biler, hvad fuck, det skulle da overpower as fuck. Okay, han er snart død, øj. Hvad? Ah! Fuck. Jeg har ikke så mange skud tilbage. Øj, sæt. Okay. Jeg kan altid... jeg har en god idé. Jeg kan gå tilbage med heal, når jeg bliver low på health igen. Gå tilbage og tage liv. Der, sådan. Ej, ikke flere skud for satan. Åh nej. Det er ikke godt. De kan ligge noget heroppe jo. Burde der være, for det er altså rimelig fucked i hvert fald. Det ligger så var det ikke en sniper. Øj, der burde ligge noget her i. Ja da, 18 skud. Det er nok der skyder. Jeg skal bare ramme med crit. Øj, for sat. Ramme med critical så. Sådan. Det var mere end nok. Jeg er bare med level up, det ved jeg godt. Han dropper vist også et skjold ham her. Eller også får man det derinde. Jeg kan ikke helt huske det. 2 sekunder. Ja. Det gør jeg bare lige når jeg kommer ind. Så loot jeg lige alt det her. Altså, det er jo så her man kommer ud af det her Frostbite Canyon eller hvad det hedder. Og kommer ind. Ej, ny gun. Dal. Eller hvad er det? Ej, den er ny. Ja, det er fint nok. Hans øje. Ja. Ja, så kommer ind det der Liarsburg om næste. Det er jo sådan en ny verden også. Det er vel meget godt sted at ende en episode. Så tak fordi I så med, og husk at like og subscribe til vores kanal. Og så kommer der mere på den